I 100 år har her ligget skinner. Til august har Vejle Givebanen jubilæum, og for 100 år siden tog det 2 år at lægge de godt 30 km spor og bygge alle stationerne. Den bedrift har denne lille flok mænd nu gentaget. Godt nok har de været 4 år om arbejde, og godt nok er deres bane kun knap 100 meter, for de har genskabt Vejle Givebanen som modeljernbane. De er en flok voksne legebørn, som hver især har haft specielle opgaver. Jeg hedder Hans og har bygget signalerne. Jeg hedder Jan og har bygget Give Station. Jeg hedder Henning. Jeg laver tegninger og bygger landskaber. Jeg hedder Preben. Jeg har lavet Jelling Station. Samtidig så har jeg lavet elektronikken på anlægget. Jeg hedder Stig, og jeg har lavet sporene på Vejle Nord. Jeg hedder Ole, og det er mig, der har lavet Vejle Nord. Jeg hedder Anker, og jeg bygger tog og vogne. Jeg hedder Vigand. Jeg har skrevet en bog om Givebanen. Jeg hedder Jes, og jeg laver bygninger på Grejsdal Station. Jeg hedder Finn, og jeg har lavet kaffe. Medlemmerne i Vejle og Omegns Modeljernbaneklub har brugt tusinder af fritimer på at genskabe den gamle bane, som den så ud. Her er det for eksempel stationen Vejle Nord, som var banens udgangspunkt. Det hele er genskabt efter gamle tegninger og fotografier. For i dag er Vejle Nord for længst revet ned og blev erstattet af et moderne boligkvarter. Alt på modellen er udført med historisk akkuratesse. Der er jo ikke nogen som modelbane-entusiaster, som er mere fanatiske over for hinanden blandt andet, men den mindste detalje, som er forkert, så bliver det gerne sagt, hov, der er noget galt. Og det gør, at man må gå meget grundigt til værks. Og grundige har de været. Et af medlemmerne har støvet rundt i arkiverne for at finde tegninger, fotos, breve og andre optegnelser om banen. Materialet skal bruges til en bog og til den udstilling, der skal markere 100-årsdagen. Der er det altså samtidig, at det risler ned ad ryggraden, når man ser sådan et rigtig godt billede, eller en god tegning, eller et stykke papir, der lige fortæller, at sådan var det. Ja, det eneste problem har været, at de samtidig havde en forfærdelig håndskrift. Altså vi er kommet op i den tid, hvor man ikke skriver gotisk håndskrift så meget mere, men hellere egentlig en god, regulær gotisk håndskrift end en sjusket, nutidig håndskrift. Historien om banen er også historien om en indædt kamp mellem købstæderne. Det var en lille oplandsbane, som blev etableret i hård kamp med Horsens og Kolding om det vestlige opland, og det var så specielt Horsens, det her drejer sig om. Horsens havde jo en bane ud til Tørring, og så var man bange for i Vejle, at Horsens ville løbe med hele oplandet, så skulle Vejle i hvert fald til Give. Og den kamp strakte sig jo over 30 år, inden den blev realiseret i form af den her bane, og så Horsens Tørring-banen. Så det er simpelthen et forsøg på at trække kunder til Vejle, ligesom man gør nu om dagen med storcentre og lignende. Den moderne teknik er også taget i brug. For eksempel er de originale bygningstegninger overført til computer. På den måde er det let at lave en udskrift i størrelsesforhold 1:87, som passer til modelbanens virkelighed. Computertegningen kan så bruges direkte til at skære modellerne efter. Og i vore dage kan vinduer for eksempel laves hurtigt og nemt med kopier i transparent. Hvad er der så sjovt ved at bygge? Det er jo det der, man kan få en model til at ligne en virkelighed. Og man kan arbejde med detaljen med sine fingre og få formen med sine hænder og få nogle ting af værdiløst materiale til at blive noget. Det jeg har brugt, det er værdiløst materiale i form af papir og papir og flipstiver. Jeg synes, illusionen er det væsentligste, når man skal lave en bane, for det er et helhedsindtryk. Og så er der selvfølgelig også en vis akkuratesse, der skal til, fordi der vil også være mennesker, der vil kigge på, om det nu også er rigtigt, for man kan måske huske den bygning og den vogn og den motorvogn osv. Så derfor så skal det være en rimelig korrekthed. Men om et vindue at rykke 2 mm til den ene eller den anden side, det synes jeg er ligegyldigt. Netop farverne har været et problem, fordi de ikke fremgår af tegningerne.
Men ved at spørge folk, der har haft med vedligeholdelsen at gøre, skulle man have fundet frem til de rette nuancer. Arbejdet med den historiske modelbane har været stort, større end medlemmerne havde regnet med. Ja, det er måske knive at have et overblik en gang imellem, hvor meget det egentlig er, og hvor omfattende og hvor krævende det egentlig er. Fordi vi har jo stillet meget store krav til hver enkelt medlems selvdisciplin. Der er selvfølgelig også nogen, der står af undervejs. Enten fordi de har fundet ud af, at det var ikke dem at arbejde på den måde, eller på anden måde, tidsmæssigt osv. I klublokalet mødes medlemmerne en gang om ugen, og her har banen taget form de sidste måneder. Egentlig er de jo en flok individualister, som hver især har sin egen bane derhjemme. Men det er lykkedes at få dem til at arbejde sammen igennem 4 år. Derhjemme har vi jo knap så meget plads, som vi har her, så her kan vi så bedre få tingene til at faktisk ligne noget. Og det er jo det, vi forsøger på her ved at bygge det så naturtro som overhovedet muligt. Og genskabe noget, som både er og har været. Hvordan har du oplevet, at det her projekt har stået på i 4 år? Jamen, det er med skiftende sindstemninger, ikke? Nogle gange så synes man, at det hele er ved at gå i stå, og andre gange så har der været en mægtig optimisme, og så har man kastet sig over opgaverne. Og nu her på det sidste, der er der sådan nærmest lidt panik på, for nu skulle det jo være færdigt. Men så er det jo rart, at man kan lave en stribe træer i en fart med denne maskine. Okay. Først for 2 måneder siden blev banen sat sammen, så man kunne køre med togene, og illusionen begyndte at tage form. Her er det i Grejsdalen. Og her er det Jelling, som trods en ny stationsbygning godt kan genkendes. Modelbanen skal nu bygges helt færdig i selve udstillingslokalet på Vejle Museum. Det kommer til at koste nogle sommerferiedage for medlemmerne. Og bagefter så venter nye projekter. Så skal jeg bygge min egen modelbane, og så skal jeg slappe af. Og køre med tog? Ja, men ikke i virkeligheden.